I de 30 år, jeg har været præst, der har jeg fået lov at blive løftet af en helt anden måde at se livet på, end jeg kan sige mig selv. Og det er det, jeg som præst også forsøger at formidle videre, det løft til enhver, der møder mig i præsteværelset. Der får jeg spørgsmål om livet, om døden og om kærligheden. Jeg får spørgsmål om, hvorfor har min far svigtet mig? Hvorfor skal jeg leve op til forventninger, jeg ikke selv kan forestille mig er vigtige? Hvorfor har jeg så mange forventninger til mig selv? Så svarer jeg, sådan som jeg har lært af Jesus, og sådan som jeg også med tiden har lært det af H.C. Andersen eller Karen Blixen. Men altså først og fremmest af, hvad jeg har hørt i kirkerummet om, hvordan vi kommer fra sorg til glæde, fra tvivl til håb. Og sådan håber jeg, at jeg får mennesker til at forlade præsteværelset, løftet og klar til at ture liv.